Vi har, og så efter, stort set efter Daniels bog, der er nogle enkelte gange, hvor de senere han blev kaldt fyrster, men så skifter det igen navn til at være ærkeengle. Så når Jesus, han kalder dem, i stedet der kalder Jesus dem så for ansigtsengle, enten ærkeengle eller ansigtsengle. Ansigtsengle betyder dem, som er foran Guds trone. Og hvis vi sådan går det igennem, så er det, selvom der er et skifte, så har de samme funktion. Selvom der er et skifte i navne, hvordan man tiltaler dem, så er det, har de samme funktion. Så de her ærkeengle, vi ser i Nye Testamente, især i Johannes åbenbaring, der er der 7 ærkeengle, som har en meget fremtrædende funktion i alt det, som sker i endetiden, og som sker i hele åbenbaringsbogen, er omdrejningspunktet, at de 7 ærkeengle har, med personerne har en funktion og udløser forskellige ting og styrer tingenes begivenhedernes gang. Det er de 7 engle. Og i kapitel 10, Johannes åbenbaringsbog kapitel 10, der ser vi den mest tydeligt, hvor vi ser dem, de er også beskrevet som, at de ligner Jesus. De er samme klædning. De ser ud som Jesus. De ligner faktisk Jesus. Så når man er der, den himmelske beskrivelse af dem, er, at de ligner Jesus. De har ikke vinger, men de ligner Jesus og har guldbælte omkring og den samme fodlange hvide klædning som Jesus. Og de følger Jesus overalt. Så der er der en beskrivelse hvor i kapitel 10, hvor vi ser dem, hvor de følger Jesus. Og et sted står der også, at de kommer ud af åbenbaringsteltet. Men generelt, når du læser hele åbenbaringsbogen, så er de dem, som er tættest på Jesus og gør det, som han vil, og følger ham. Modsat, så er de 4 faldende Guds sønner. Der står jo så, at det var Guds sønner. Det står der jo, det har vi lige læst, at det står der så, at på Noas tid, eller før Noas tid, og det er dem, som bliver kaldt af sumererne, bliver kaldt for Anunnaki. De får så et, nu kan vi lige prøve at gå tilbage. Nej, jeg vil lige gøre den her færdig, den her. Vi kan altid komme tilbage til den bagefter, nu gør jeg den lige færdig, så vi, jeg mener så, fordi alle almindelige engle er tjenende ånder, står der. Og det ser ud til, at de ingen vilje har, at de er bare underlagt, altså soldater, der får en kommando, og så udfører de den kommando. De kan ikke selv vælge. Så i syndefaldet, der fulgte de med, så hvis der står, at en tredjedel af alle englene faldt, så betyder det så, at alle almindelige dæmoner, det er altså engle, er bare lydige slaver, som ikke selv har valgt faldet. Det jeg tror, det er så, at de kloner af deres egen gudsøn. At, lad os nu sige, at Gud har bestemt, og det er før menneskene blev skabt, har han bestemt, at hver gudsøn skal have lov til at have en klon af sig selv. X antal, lad os nu så sige 10 milliarder kloner af sig selv. Jamen, så giver det sig selv, at så er de alle sammen delt op, at de har hver deres herre, de følger. Så hver gudsøn har sin egen herre. Så alle dæmonerne er nøjagtigt en tredjedel. Der står, at alle almindelige englene også er delt op på den måde en tredjedel. Så alle dæmonerne er nøjagtigt en tredjedel, og Gud har 2/3 engle. Så det er altså lydige kloner, som ikke selv har valgt, som ikke selv har en vilje. Fordi at gudsønnerne er ikke delt i 2, som Adam er. Vi laver ikke kloner, vi laver kopier af os selv. Vi fortsætter egentlig det, som Jesus har gjort, lavet kopier til gudsønnerne. Gudsønneren Jesus har lavet kopier, der ligner ham og gudsønnerne, og vi er så den 12. gudsøn, men vi bliver ved med at lave kopier af os selv. Og det betyder så, at det afkom, vi får, har en højere status end deres afkom, altså deres kloner. Vi får jo ikke kloner, vi får jo børn, der har Guds livsånde, for der står, at Gud indblæste sin livsånde ind i mennesket. Og derfor så er mennesket vigtigt. Derfor så er kampen om menneskeheden så vigtigt. Fordi at Gud vil gerne have reddet alle menneskerne, alle menneskene. Fordi vi har en fri vilje, det har alle klonerne ikke. Alle almindelige engle, eller alle almindelige dæmoner, ved vi, har ikke en fri vilje, det er bare tjenende ånder.
Men af en eller anden grund, så er der altså fire gudsønner, der valgt at gå med Satan i oprøret. Så går vi tilbage til den her. De her fire gudsønner, i tekster, de sumeriske tekster, der er der faktisk, af en eller anden grund, står der 8 et sted, og det andet sted står der et andet tal. Men de fleste steder står der 8, men der er ingen steder, der står 4. Så det er der tvivl om, hvor mange der har været. Men det som er, det er så, at det ser ud til, at hierarkiet var, at de første, for mig at se, de første fire var konger, de første fire konger på jorden. Deres rene afkom, det betyder så, at dem som de har valgt, altså de prøver hele tiden at skabe en ren race, det betyder så, at de får børn med hinanden. Altså det er det, kongerne gør i Europa. De giver sin egen, for at holde deres egen slægt ren, så giver de så, altså ideen om det rene blodsbånd fortsætter. Og det er meget vigtigt, det med blodsbåndet, for det kommer jeg ind på nu her, lige om lidt. Så kongehusene har i flere hundrede år på verdensplan gjort det, at man har prøvet at holde sin egen slægt ren, så det er kun ens egen slægt, der beholder kongemagten. Det betyder så, at så næste generation sørger man for, at almindelige mennesker ikke bliver blandet op. Altså man sørger for, at ens søn bliver gift med nabokongens datter. Og så sørger for, at hele tiden holder avlen ren. Kan I se det? Så derfor så er der ingen, der kan vide, fordi lige pludselig så optræder der rigtig mange konger på den her side, som har anunnaki-blod, og så bliver anerkendt som anunnaki, selvom de ikke er det i direkte. Altså, de 100% er kun de fire. Så sker der så det her, at så bliver de alle sammen udslettet. Men af en eller anden grund, og det er derfor, at blodslinjen er vigtig, af en eller anden grund, så slipper der en lille smule DNA, anunnaki DNA, igennem arken. Og det ved vi. Fordi at når vi kommer på den anden side, og Gud får et folk, så er Gud aggressiv på nogle folk, som skal udryddes. Kvinder og børn, alt skal udryddes, udslettes. Og det gør de ikke. Og et eller andet sted står der så, nogle steder i Bibelen står der så, at de faktisk har Nephilims i sig, at de er afkom af kæmperne, og derfor skal de udslettes. Og det står flere steder i Bibelen, at de har Nephilims blod i sig, at så skal de udslettes. Så Gud gør alt, hvad han kan. Og hvordan er det så, hvis Noah han er ren? Hvordan er det så kommet ind? Det kan kun være en af svigerdøtterne. Det her kan jeg ikke bevise, men nu kommer jeg med en teori. Hvis Jesus han skal frelse verden og være ren, så var det her lige så meget en redningsplan for os på den anden side. Fordi hvis Jesus han havde Nephilims DNA i sig, så tror jeg ikke, at Jesus han kunne gennemføre det offer, fordi offeret skal altid være rent. Noget af det, jeg kan bevise det med, det er så, at det står flere steder i Bibelen, og et af stederne, vi ser det mange steder, det er, når de kommer til Jeriko. Der er der kæmper, og der står der så faktisk, at det er Nephilims efterkommere. At det er dem, de møder, og de er langt højere, end de er, og er anderledes bygget i knoglebygning. Hvordan er det kommet igennem arken? Jeg tror kun, at det er enten en eller to af svigerdøtterne. Der er tre svigerdøtter med. Den ene skal jo være ren, ellers så kan Jesus ikke være ren. Fordi hvis Noahs slægt er ren, og der nødt til at være en ren slægt, direkte hen til Jesus, så er der nødt til at skal være, fordi at når der er tre familier, nye familier, altså tre sønner med svigerdøtter, så er den ene af dem nødt til, eller to af dem nødt til at være rene. Men der slår vi noget med. Og et af beviserne er jo så, at i dag, det er ikke et bevis, men det er en påstand, i dag, så gør kongerne faktisk det samme, at de faktisk er interesseret i at have blodsbånd. Ikke bare til deres eget konge, men det er eftertragtet at have Nephilims blod i sig. Og de får automatisk forrang frem for almindelige andre mennesker. I Hollywood, så er det så sådan, at du kan
hvis det er sådan, at du kan bevise, at du har Nephilims blod i dig, og hvordan kan de bevise det? Jo, en af tingene er jo så, at de typisk har 6 fingre på hænderne, eller 6 tær. Man har fundet statuer, hvor man har, der er over 3.000 år gammel. Det vi snakker om her, så går vi, så er det 5.000 år tilbage i det her skel, hvor vi har den første by Ur. Så går vi 5.000 år tilbage i vores tidshistorie. Men vi har statuer lige efter den periode, hvor man har fundet statuer i det samme område, som har 6 fingre og 6 tæer. Det er ikke tilfældigt. I dag så er der stort antal af skuespillere, som ikke har 6 fingre, men 6 tæer. Jeg har selv set det. Altså på nettet, hvor der er nogen, der har efterforsket det. Og det, jeg tror, man har fundet 6 eller 7 skuespillere af de mest, der har, når de er, der har vist deres tæer på stranden eller et eller andet sted, hvor de har det der. Så der er et stort overtal af skuespillere i Hollywood, som har Nephilims blod. Okay, som har 6 tæer, ja. Ja, jeg tror, de er oppe på 7, de har fundet nu. Af dem, nogle af dem, der har, det er jo ikke alle sammen, der viser deres tæer. Du kan selvfølgelig ikke vise det, hvis det er sådan, du har fingrene, så de kommer ikke ind. Så får de andre stillinger, men de får andre stillinger, ledende stillinger på verdensplan. Fordi det her, det er en satankult. Anunnaki er en satankult. Og de har kun én agenda, det er at gøre alle mennesker til slaver, og udslætte alt, der lugter af Gud, og har noget med Gud at gøre. Det er deres agenda. Og det, der er interessant, det er så, jeg springer lidt i det, fordi jeg glemte at sige, når vi snakker om, hvordan de ser ud. Det er vigtigt at få med, når jeg kommer lidt længere hen. Nu snakker jeg om, at gudsønderne, de ligner også fuldstændig magen til os. Det gør Jesus også. Også magen til os. Selvfølgelig er han Gud, men sådan udsynsmæssigt er han magen til os. Og de steder, hvor han er set sammen med gudsønderne, så kan du ikke se forskel på, om det er Jesus eller det er gudsønderne, fordi at der er, de har samme klædning og samme højde og samme bygning. Men keruberne er helt anderledes. De har så et sted står der, at de har 6 vinger, og et andet sted står der, at de har 4 vinger. Så det man er lidt, det man ikke rigtig ved eller ikke rigtig, det er om de har de øverste vinger er meget specielle, fordi de er ekstra høje, og dem kan de lave en lyd med, og dem bruger de så når de beskytter Gud. Og så har de så 2, der stikker, altså bagpå, så 2, der stikker ned, og et sted står der, at de har 6. Det betyder så, at det måske er dækvinger oven på hinanden. Nu snakker jeg bare om udseende, hvordan de er beskrevet. Det, der er interessant, det er så i de babyloniske og i de egyptiske og de første folkefærd, som kommer efter den sumeriske periode, når de begynder at dyrke Satan, så laver de statuer og afbilder af lederen, af kongen, eller guden, de nu tilbeder, uanset om det er farve, eller det er i Babylon, at så er kongen eller guden, de har en statue eller billede af, lavet med 4 eller 6 vinger. Så der er en kobling til den verden, en tilbedelse af Satan, som stadigvæk kører, selvom Gud prøvede at udrydde det her. Er der nogen, der kan huske en egyptisk figur med et ørneansigt? Ja, det er solguden. Og prøv at se her. Ørnen, den er her. Og her har jeg nogen her. De hænger på vores væg derhjemme. Det er nogen, som jeg selv har fået lavet sammen med 2 andre kunstnere for mange år siden. Så vi er 3, der har lavet dem her. Og det er kerubansigter. Den ene er ørnen, den er her. Forgyldt med bladgud. Den anden er løven, den er her. Konger og løver. Konger er som regel altid afbildet sammen med en løve. Og så er der oksen. Satan, han er som regel altid afbildet som en okse. Han er en kerub også. Og så er der mennesket. Det er de her 4. Det er de her 4, som keruberne, de har de her 4 ansigter. Og Satan, han er som regel afbildet, hvor han er afbildet med klove i antikken, i middelalderen, og han er afbildet, kan jeg huske,
med nu ser jeg middelalder, kalkmaleri eller forskellige ting, med kloge. I dag i satankulten, så er han som regel også afbildet enten som en ged, eller som en okse med okseansigt, men altid med kloge. Og nogle gange med vinger, og nogle gange uden vinger. Interessant. Det er bare sådan en lille interessant detalje. Så selve det, at Egypten tilbeder Satan, og Babylon gør det samme, altså de bruger de samme symboler, og det samme, hvor de afbilder den verden, som er beskrevet i Bibelen. Det er meget interessant, synes jeg. Det, som er endnu mere interessant, det er så, at Jesus, han siger så, og nu vil jeg gå ud fra det, Jesus han siger i, hvor Jesus han snakker om de sidste tider, altså den tid, som vi kalder for endetiden, og det er den tid, vi lever i nu. Der siger Jesus så, som det var i Noas dage, sådan skal der også være ved menneskesønnens komme, det er sådan, han selv kommer, for at udrydde det onde og for at skabe orden. For i de dage, før syndfloden, åd og drak de, giftede sig, og bortgiftede sig lige indtil den dag, da Noa gik ind i arken, og de vidste ikke noget, før syndfloden kom og rev dem alle bort. Sådan skal det også være ved menneskesønnens komme. Der skal være to mænd ude på marken, den ene tages med, den anden lades tilbage. To kvinder skal male på samme kværn, den ene tages med, og den anden lades tilbage. Jesus indleder hans endetidsberetning med, hvordan det skal være i vores tid, og hvordan det hele skal gå, og hans egen genkomst. Sammenligner han det med Noas dage, og det han sammenligner med først, det er så, hvor han siger, og spørgsmålet er, hvor han siger bare, at det skal blive som det var i Noas dage. Er det sådan generelt det hele, eller er det kun, de spiser og drikker? Eller er det det, at det kommer som en overraskelse? Det er du så delt i mening om. Men jeg mener, det bliver som i Noas dage. Fordi som i Noas dage, det er så, anunnakierne, de er der. De har menneskene som slaver. Og så lige pludselig, så siger Jesus, så min genkomst skal være som arken. Så kommer syndfloden. Og så kommer kaos, hvor det bryder løs. Hvor de så bliver udryddet alle sammen. Jeg har jo skrevet den her bog, som hedder De to stik, og åbenbaringsbogens hemmeligheder. Og det centrale i åbenbaringsbogen er, at det er de fire gudesønner, som bliver sluppet fri. Altså, anunnakierne er her nu, ifølge min teori. Og det er det, jeg underbygger i den bog, og det vil jeg bare kort prøve at underbygge nu her. Allerførst, så vil jeg lige, inden jeg gør det, så vil jeg lige prøve at så lige introducere noget helt nyt til jer. Det er Siraks bog. Nej, undskyld, Zakarias' bog. Dem af jer, der er Bibelen med, må gerne lige prøve at følge med her. Fordi det er meget interessant. Zakarias' bog er meget interessant, fordi det handler om samme tid som åbenbaringsbogen. Og de samme væsener, som er beskrevet i åbenbaringsbogen, er også beskrevet i Zakarias' bog. Og det interessante ved Zakarias' bog, det er så, at efter Isaias er den helt store, Zakarias er jo ingenting, det er bare en af de små profeter. Men efter Isaias har altid været den helt store, og næsten alt drejer sig om Isaias. Så Jesus citerer selvfølgelig Isaias flest gange som den mest citerede profet. Men den næst mest citerede profet, som Jesus han bruger, det er Zakarias. Så Jesus han har et meget tæt forhold til Zakarias' bog. Og nu vil jeg lige prøve at læse nogle ting her sammen med jer. Jeg vil læse Zakarias kapitel 5 og fra vers 5. Nu får I en indførelse i en, jeg skal nok lige prøve at forklare det i en meget mærkelig verden her. Den engel, der talte med mig, trådte frem og sagde til mig, løft dine øjne og se, hvad der kommer der. Da jeg spurgte, hvad er det? Svarede han, det er kornmålet. Kornmålet, det er altså en tynde, hvor man har korn i, hvor man måler korn. Og så siger englen, det er hele landets synd. Og se, blylåget løftede sig, og der sad en kvinde i kornmålet. Han sagde, hun er ondskaben. Og så kastede han hende ned i kornmålet igen, og slog blylåget i. Jeg løftede mine øjne, og jeg så to kvinder,
kom frem, vinden tog i deres vinger, og de havde vinger som storke, og de løftede kornmålet op mellem himlen og jorden. Og jeg spurgte den engel, der talte med mig, hvor bringer de kornmålet hen? Han svarede, de skal bygge hende et hus i landet Sinar, og når det er færdigt, anbringer de hende der, hvor hun skal stå. Altså, du har et billede af, at Satan er bundet her i et kornmål. Og han blev beskrevet som en kvinde, og ved siden af står der to kvinder, som har bundet ham. Men de har vinger. Det er jo selvfølgelig, gæt hvem det er, keruberne. Altså de to keruber, som bevogtede templet, og de to keruber, for det her er optrædet af to keruber. Så står der lige efter, så løfter han øjnene, det er det samme syn, så løfter han øjnene igen. Og jeg så fire vogne kom frem mellem de to bjerge. Bjergene var kobberbjerge. For den første vogn, foran den første vogn, var der røde heste. For den anden vogn var der sorte heste. Og for den tredje vogn var der hvide heste. Og for den fjerde vogn var der blakkede heste. Det var stærke dyr. Og blakkede, det kan også være, at de er... I Johannes åbenbaring er det nøjagtigt de samme fire heste, der blev sluppet fri på jorden. De har nøjagtigt de samme farver. Bortset fra den sidste, står der gustengul. Eller det er lidt specielt, fordi nu, det er to forskellige. Den ene er græsk, og den anden er hebraisk. Men det kan betyde den samme farve. Svovlgul. Kan begge betyde. Så her har du en beskrivelse, hvor du ser Satan i samme syn, der bliver bundet, og lige efter ser du de næste i rækken, der ser du så de fire heste, som bliver sluppet fri i åbenbaringsbogen. Det er bare for at sige til jer, at der er. Et andet sted bliver de kaldt for de fire vinde. Et andet sted bliver de kaldt for de fire horn. Så der er ligesom en gennemgang i Bibelen, hvor de optræder i flere forskellige, eller bliver kaldt for fyrster, eller på anden måde. Så det er bare lige en kort, jeg har ikke tid til at gå rigtig ind i det, men det er bare lige sådan en kort beskrivelse af den. Vi går tilbage til de samme heste. Altså, der står så bare, at de her heste havde vogne, men der står ikke noget om, hvem der står i vognen. Det er ikke hestene. Men i åbenbaringsbogen er det dem, der rider på hestene. Der får horseman, som er kendt. Og så går vi tilbage til, eller frem er det bagerst i Bibelen, Johannes åbenbaring. Der står der i kapitel 9, der prøver jeg lige at læse her. Og den sjette engel blæste i sin basun, den sjette gudsøn, kan man også læse, ikke også? Og jeg hørte en røst fra de fire horn på guldalteret foran Gud sige, sig til den sjette engel med basunen, løs de fire engle, som står bundet ved den store flod Eufrat. Altså det er dernede, hvor Edens have var. Det er dernede, hvor det er hernede, hvor de sumeriske folk her, det var her, da Noas ark, det var tæt på, den landede, men det var her folket. Kan I se det? Så her er der et eller andet med det sted her. De er bundet hernede i det område geografisk. Løs de her fire engle, som holdes rede til den time og dag og måned og år, og de blev løst, så de kunne dræbe en tredjedel af alle menneskene. Tallene på rytterne var, og så kommer alle de der dæmoner, der følger med. Og et andet sted står der så her, der med hestene, og det er den samme beretning. Der står der så, og jeg hørte et af de fire levende væsner, der er altså en af keruberne, sige med tordenrøst, kom, og jeg så en hvid hest, og ham, som sad på den, havde en bue, og fik givet en krone, og så kommer det hestene. Det er en hvid hest, det er en ildrød hest, og det er en sort hest, og det er en gul hest. Ikke også? Der kan I ligesom se billedet. Det er dem, som styrer, dem og Satan, der styrer hele endetiden. Og jeg mener så, at der står, når der så står i Judas' brev, det vil jeg lige prøve at læse højt, det står også i Peters brev,
Nu vil jeg lige prøve at se, hvad der står i Judas brev. Disse engle bedrev utugt og søgte unaturlige forbindelser. Jeg mener, han snakker om de her fire hesteryttere, de her fire faldende gudsønner. Disse engle bedrev utugt og søgte unaturlige forbindelser. Nu fremstår de som afskræk eksempel i det, de straffes med evig ild. Og lige inden, så står der, jeg vil minde om de engle, det er de samme engle, han snakker om, som ikke tog vare på deres høje værv, men forlod deres rette bolig, holder han bundet i mørket med evige lænker indtil dommen på den store dag. Og i Peters brev står der, Gud skånede jo ikke de engle, som syndede, men styrtede dem i afgrunden, hvor de holdes i mørke lænker ind til dommen. Han skånede ikke den gamle verden. Det er den her. Han skånede ikke den gamle verden, men bevarede kun Noa, retfærdighedens forkynder, samt syv andre, dengang han lod sundfloden bryde løs over de ugudeliges verden. Der omtaler han altså de her engle, anunnakierne. Det, der er interessant, det er så, der står i grundteksten, at de bliver bundet i afgrunden, og det er ikke helvedet. Afgrunden er en hule under jorden, men det bliver beskrevet på sådan en måde, det kan lige så godt være en drøbstenshule. Der er ikke tale om helvede eller et eller andet som andre steder, hvor vi tror, at det er helvedet, hvor vi tror afgrunden eller et eller andet. Det er simpelthen bare en hule under jorden. Og lige før læste vi jo så, at de blev løst lige nøjagtigt der, hvor de blev bundet. Og faktisk, så tror jeg, ud fra de skriftsteder, vi har her, vi har ikke det fuldstændige billede, men jeg tror faktisk, at de er sluppet fri nu. Og dengang, da USA havde krigen i Irak, der var der ved nok i den samme flod, hvor de blev ved Eufrat, hvor de her to de skulle løses, eller de her fire skulle løses, der havde hæren den amerikanske hær havde en offensiv. Og der kom de til et forladt palads, og i det palads, der var der en mand, der gik i en meget speciel kongelig klædedragt, og han var over 2 meter høj. De filmede ham, de prøvede at fange ham, men han havde mind control, altså de kunne ikke skyde ham, de kunne ikke fange ham, og hver gang de kom tæt på ham, så kunne han styre deres tanker og neutralisere dem. Den hændelse er der rigtig mange soldater, der har skrevet om, da de kom hjem. Og de har lagt billeder op af ham, hvor de har videos af ham, hvor de har lagt alt muligt materiale op, men nu er alt væk. Der findes ikke engang kopier af det, og der er ingen, der kan forklare hvorfor. De samme soldater, som har set det, vidner stadigvæk om det, men alt deres materiale er væk og slettet. Og der er ingen, der kan forklare hvorfor. Der er nogen, der mener, de har set det. Marco, han mener faktisk, at han har set en af dem i en video. Fordi i indsættelsen af Biden, der er der en af dem, der giver sig til kende i Det Hvide Hus. Jeg har ikke selv set det, men der er flere, der siger, at det er faktisk en dæmon, der står der, men den er over 2 meter høj. Og den står så bag ved ceremonien og betragter selve ceremonien. Og den er filmet, den ligger der stadigvæk i den film, som man kan se. Så det er bare sådan, du ved. Det er altså ikke bare i åndens verden, det er fysisk. Jeg tror, de er her fysisk, og de styrer den nuværende verden. Det, som er interessant, det er så, at hvis det er rigtigt, at det har noget med blodspaner at gøre, så vil de have en elite, ikke bare et kongehus, et kongestyre, men en elite, der har rester af deres eget blod. Altså de her, hvis de er tilbage, så vil de gentage det. De vil også gentage det, som jeg tror, det skal blive som i Noras dage, at de vil prøve at ødelægge hele menigheden, ikke hele menigheden, men hele menneskehedens DNA, og ødelægge alt avl. Udover at de vil slå en tredjedel ihjel, så vil de gøre alle mennesker til slaver, de her anunnakier. Og de vil bruge deres direkte afkom. Men hvis de kun har en kort periode, så er de nødt til at bruge dem, som har lidt rester i den nu, fordi de kan ikke nå at vente på flere generationer, kan I se det? Så er de nødt til at enten lave kopier af sig selv, eller bruge dem, som har rester af deres egen DNA i sig. Altså Nephilim DNA i sig.
Og jeg tror, det de så gør, det er, at de speeder processen op, ved at de vil gøre hele menneskeheden til slaver. Og før der voldtog de sig til det, men det kan de så ikke nå at gøre. Af gode grunde, vi er alt for mange mennesker, og de er kun fire. Så gør de det af medicinsk vej, og det er det, åbenbaringsbogen siger, at de vil gøre det med af medicinsk vej. Altså slangens to stik. Eller toxon, der skyder toxin. Altså. Og man har faktisk også fundet ud, at mange af dem, som er blevet vaccineret, at de har fremmet DNA i sig. Altså stadigvæk, at det er menneskeligt, men det er fremmed. Det kommer ikke ud af vores slægtslinje. Meget interessant. Så det her, det giver stof til eftertanke. Så jeg tror, når Jesus han siger, at det skal blive som i Noas dage, så er det en gentagelse af det, som var dengang. Og i stedet for, at Gud udsletter det hele, så kommer Gud til, at Jesus selv kommer ned og udsletter de her anunnakier og deres folk en gang til. Men nu er det ikke bare 8 mennesker, der bliver frelst. Nu er det millioner af mennesker, som er vågne og kristne, som bliver frelst, dem som følger Jesus. Men alle de andre forbliver slaver og skal følge Satan og anunnakierne. Så nu skal menneskeheden vælge, hvem vil du følge, Satan eller Gud? Det mener jeg er den forklaring, som hænger bedst sammen i forhold til de bibelske tekster og i forhold til de sumeriske tekster. Yes.